Goddag alle. Her den 9. marts 2026. Lige en opdatering. Jeg har ikke været så meget på den sidste tid, men der har været meget med rosen og sådan noget. Så det er først i dag, jeg egentlig har haft det til at give en opdatering. Det sidste års tid har jeg haft rosen 9 gange, så der har ikke været så meget energi. Men jeg håber fremover kan få mere tid til at lave video for jer. Men er der nogen, der har emner, som de gerne vil have, jeg tager op i mine næste videoer. Jeg regner med minimum og lave en video hver måned nu. Så jeg vil håbe, at der er nogle af jer, der også har nogle emner, I gerne vil tale om, eller noget, jeg kan hjælpe med. Så er I velkommen til at skrive til mig på sådan en måde, enten via Facebook, eller via nogle af de andre muligheder. Eller send mig en video på e-mail, hvis det er lettere for jer. Så skal jeg tage tingene op i næste video, men jeg skal også lige komme ind på dagens emne. Dagens emne er ændrede regler ved de forskellige kommuner. Der vil komme om kort tid komme et indlæg fra mig på Facebook om emnet, nemlig egenbetalinger, hvad angår hjælpeordning. Jeg har før på denne her kanal omtalt mulighederne for at lave en fagforening for brugere. Jeg vil gerne høre jeres mening om dette. I næste video vil komme til at handle særskilt om dette emne. Men læs mit indlæg på Facebook, og det vil også komme hvis jeg kan få det med, så vil det også komme i Holstebro Struer Dagblad. Så, men jeg håber, I som altid vil komme med forslag til, hvad I gerne vil have, vi tager op på min kanal. Og hvis nogen af jer har enkeltsager, er I selvfølgelig altid velkommen til at kontakte mig via min hjemmeside eller på Paul pp-information /protonmail.dk eller Paul Valsø
gmail.dk